Hej med jer, og igen velkommen i mit lille køkken. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man flår en fladfisk, og det kan være både ising og skrubbe og rødspætte, for det er i samme måde, man flår dem på. De fisk, jeg har fanget på Langelandsbæltet her i går, det er primært rødspætter og skrubber. Nogle fine, fine størrelser. De fleste de ligger sådan lige omkring en 27-32 cm. Og de er altså rigtig godt til at pandestege hele. Det vil altså sige, at man fileterer dem ikke fuldstændig. Det er nemlig sådan, at når man steger fladfisken på ben, altså det vil sige steger den med benene siddende i, så sker der det, at man trækker noget lækker fond ud af benene. Det vil sige, at du får faktisk meget, meget mere smag ud af fladfisken. Og udover det, når du så har stegt den her fladfisk, som jo er rigtig nem at vende på panden og sådan noget, fordi at filéen er ligesom bunden af benene, så slipper kødet utrolig nemt, og du får altså den mest fantastiske smag. Jeg tuner den en lille bitte smule, det vil sige, jeg laver lige en lille mikropanering på den med groft rugmel, det vil sige, jeg bruger hverken æg eller noget som helst. Jeg bruger simpelthen ganske almindelig groft rugmel, som jeg lige dunker den ned i, inden den ryger på panden i noget dejligt smør, og ikke andet overhovedet, og så bliver den altså bare vendt i det her smør, indtil den bliver lækker gylden. Det jeg gør med fladfisk nu her lige om lidt og viser jer, det er, at jeg flår den. Og når det er rødspætte, ising og skrubbe, så er det kun den mørke skinside, vi flår. Den flotte hvide bagside bagpå, den lader vi blive på, fordi det bliver lidt ligesom sprød kyllingeskind, og det spiser man selvfølgelig bare med. Det er en rigtig nem metode, hvis man lige bruger det rigtige knep og tricks selvfølgelig. Jeg bruger en god skarp filetkniv, og så bruger jeg noget, som man sjældent lige ser, man bruger som at lave sådan noget her. En fjerkræ, rigtig skarp fjerkræsaks. Den er nemlig rigtig god til at klippe igennem de her lidt skrappe ben, som fisken lige har. Det her det er mega nemt og lige til at gå til, så se lige med. Det første, jeg lige gør nu her ved fladfisken, det er, at alle fladfisk har sådan en modbydelig pik, der sidder lige her. Den her pik her, som sidder på indvoldssiden, den er altså rigtig, rigtig skarp, og den kan man altså stikke sig rigtig meget på. Så den fjerner jeg lige. Jeg tager bare fjerkræsaksen her og lige klipper pikken af. Puff. Så kan vi ikke stikke os mere der. Når den er så væk, smider vi selvfølgelig bare ud. Jamen, så skal vi til at filetere, eller ikke filetere, og flå fisken her. På bagsiden her, der kan man tydeligt se, hvordan kødstriberne og hvordan kødet det ligesom ligger i de her strukturer. Og der er det sådan, at den yderste lidt tynde stribe her, hvor der næsten ingen kød sidder, det er der, hvor finnerne er forbundet med knoglesiden og med kødsiden. Og lige her i den her overgang her, det er der, jeg lægger snittet, og der vil jeg snitte ned igennem benene, men ikke så dybt, så jeg snitter igennem skinnet på den anden side, for så får jeg ligesom en god side at flå skinnet af på den mørke skinside. Jeg tager nu kniven her, og så skal jeg have skåret ud her, og jeg lægger simpelthen snittet langs med den her streg her. Først så skal jeg lige ned til benene, så jeg ligesom kan følge det, og I kan tydeligt se stregen, hvordan den ligger her. Og så skærer jeg sådan lige lidt smule kraftigere, så jeg ligesom kan høre, at kniven går igennem benene her, og kun igennem benene. Vi vil altså ikke så gerne ned igennem skinnet. Og det gør, at vi får en lidt nemmere flåbase, fordi når vi så rejser skinnet op her, så kan I se, så har jeg skåret igennem siden her. Jeg har ikke skåret igennem skinnet. Og det gør, at man har nu ligesom et gribepunkt. Så tager jeg lige en lille klud, for at have lidt bedre hold i bassen her. Og så er det simpelthen bare at flå skinnet af her. En klud er rigtig godt, fordi de er stadigvæk, selvom vi har tørret dem og så videre, kan de godt være en lille bitte smule slimet. Sådan der. Så har vi simpelthen den øverste rene kødside klar her. Vi har selvfølgelig stadigvæk ben indeni, og nu skærer jeg lige den her fine stribe væk. Og den, i stedet for at skære den væk, så klipper jeg den simpelthen lige væk. Fordi det er nemlig sådan, at heroppe ved indvoldene der, hvor de sidder fast, der sidder der en ret kraftig knogle, altså den, som pikken sidder fast i. Så det tager jeg lige og klipper ud her. Og klipper benene væk. Bum. Har vi en rigtig fin filet her. Der sidder altid lige en lille bitte snule, hvad hedder det, tilbage fra rovnsækken ofte, eller sædesækken her. Det kan vi lige tage ud. Nu er den her klar til at ryge på panden lige om lidt. Og det eneste jeg gør her, det er, at jeg lader til lige halen af her. Den er jo ingen grund til at spise. Upp det, væk med den. Igen, fjerkræsaksen er utrolig nem at have med at gøre. Så er det her klar til at ryge på panden. Så skal fisken lige mikropaneres, og der bruger jeg lige lidt groft rødmel, som sagt, som jeg bare drysser ud på en tallerken her.
Og så tager jeg fladfiskene. Og der giver jeg dem lige et hurtigt dyk ned, uden at gøre andet. De er jo lidt fugtige her, fordi jeg lige blev flået her. Og så lægger jeg bare lige her tynde lag på, og så skal jeg på en pande med varm smør. Jeg bruger altså ofte bare helt almindelig, klassisk, billig bage- og stegemargarine. Det er rigeligt, rigeligt fint og giver en super god smag. Så er stegepanden godt varm, og vi har lige ladt margarinen her bruse det værste af her. Så skal vi i gang med at stege de lækre blade her. Og det er vigtigt, at der er godt med smør omkring, så varmen kan komme op, godt op omkring og give det her lidt brunning til den her lille mikropanering. Jeg laver bare lidt ris, lidt hollandaise sauce og lidt dampet broccoli til. Det er rigtig godt. Og brokkoli lige et minut under låg i kogende vand.